simple. I sender DM-SMS til 1231. I modtager en applikation, downloader den, går i gang, følger instrukserne, og selvfølgelig håber vi vinder. Du svømmer i bling bling med paparazzi på spring. Du er verdens eneste Danmarks mester i sms'er. Vi skal have fundet de 3 hurtigste sms'er. Tror du det er dig, der har Danmarks hurtigste tummy tot? Er du for sej, når den danser på tastaturet? Er du parat til at sælge ud til 30 sekunder. Du er så smart, jeg kan se, hvor der du har luret. Hvis du tager, hvor vi bliver flere og flere, der stoler og vi siger, verden er din, hvis du tror på, du kan. Der er din mobil. Vi har fundet de 3 hurtigste sms'er. Du svømmer i bling bling